Velkommen til Bøger på øen på Øens TV. Jeg sidder her på kirkepladsen i Rønne i Anna Margrethe Kærgaards atelier, og hun har illustreret den her meget fine nye bog, en børnebog, der faktisk har demens som tema. Og vi har også inviteret Jens Refeldt til at være med i dag, og det skal vi høre bagefter, hvorfor at Jens også er med i dag. Anna og jeg, vi snakkede jo kort om bogen i det program om kunst på øen, som vi har lavet her. Men nu skal vi rigtig gå i dybden med baggrunden for, at man overhovedet binder an med at lave noget så måske lidt kompliceret som at lave en børnebog, som også handler om demens. Men tak fordi I vil være med her, Anna og Jens. Og tillykke med den meget, meget smukke bog og også meget fine bog. Vi har jo ikke, det kan jeg jo lige så godt sige med det samme, vi har jo ikke forfatteren med. Hun hedder Bettina Birkær, og hun bor på Fyn. Så hun var over dengang, jeg præsenterede den, men hun er her ikke nu. Men heldigvis så ved I jo alt muligt om, hvordan det her samarbejde har været. Så, men allerførst, hvordan kom det i stand, Jens, at man overhovedet vil lave en børnebog om demens? Jamen, det kom, altså for mit vedkommende har det været et ønske i mange år, fordi jeg har oplevet, at forældre der med mindre børn havde svært ved at forklare, hvad demens var, hvis det er bedst fra en dement. Og den har de som boblet lidt i kroppen på mig. Og så, da jeg så Anne Margrethes bog omkring min hus fra Nexø, Bombardement, og jeg laver byvandringer om Bombardement hvert år, så tog jeg op på museet og stod og ventede pænt, til alle havde talt med Anne Margrethe. Og så gik hen og satte mig, og så roste jeg hendes bog og sagde, at jeg kunne desværre ikke bruge den, for det der var jo en børnebog. Men jeg elskede hendes tegninger. Og så sagde jeg, har du nogensinde overvejet at lave en bog om demens? Så sagde jeg, ja, der har jeg. Så sagde jeg, tak, så har du en mark. Og sådan arbejder jeg. Ja. Men det er da utroligt også, at du siger, ja, det har jeg. Havde du virkelig gået og tænkt på, at du også... Ikke helt konkret om demens, men jeg har sådan, og det har jeg stadigvæk en plan om at lave en bog om alderdom og dø. Men egentlig mere en bog til voksne. Ja. Hvor jeg vil tage udgangspunkt i min egen far. Så, men det kan man sige, det er jo lidt med det var som et kropsligt forfald, jeg havde tænkt på det tidspunkt, og hvor det her det er mere et mentalt forfald, kan man sige. Så jeg synes, at det var spændende at skulle arbejde med. Ja, fordi i den her bog, der er det bedstefar og barnebarnet, som er hovedpersoner, men vi møder også bedstemor. Som måske er længere om at finde ud af, at er bedstefar ved at blive dement end barnebarnet. Altså, barnebarnet har ligesom sådan luret, at der sker et eller andet. Altså, der er ting, han glemmer. Altså, han starter med at kunne alle de latinske navne på alle de her skønne blomster, som du har tegnet og malet, Anna. Ikke? Og så pludselig kan han ikke rigtig huske dem mere, og der sker sådan nogle ting i løbet af bogen, som mere og mere indikerer. Det er jo små detaljer sådan til at begynde med, ikke? hvor bedstemor ikke opdager, hvad der foregår. Ikke? Hvor Stum går mere rundt sådan og ser lidt i krone og opdager, at han begynder at tabe helt konkret tabe ordene ud af hovedet. Men vi kan godt lige vise den her også med, at han taber et ord her. Her er det kaffe, men han begynder at tabe mange ord. Men hvis vi lige går tilbage til begyndelsen, altså det er så et par år siden, at I fik kontakt. Nej, det er jo helt tilbage i 2016. Mm. Ja, et stort par. Og så sagde vi, at jamen, altså, det må vi jo tale om. Ikke? Ja. Og så på et tidspunkt, så tog jeg ud. Ja, det lå stille sådan, ja. Der troppede Jens op hjemme i min have og sagde, nå. Skal vi lave den børnebog? Ja. Eller hvad, ikke? Og der var jeg, det ville jeg gerne, men jeg følte ikke, at jeg selv var i stand til at skrive teksten. Nej. Også fordi det ikke er et område, jeg ved så meget om, og jeg er ikke så erfaren med at skrive osv. Og der havde jeg fået kontakt med Bettina Birka, som er scenograf og har lavet en forestilling, der hedder Hukommelsespaladset. Og så tænkte jeg, at der var jo en forbindelse på den måde, ikke? Men og kontaktede hende, og det var hun så interesseret i at være med i med det samme. Ja.
og skyndte sig at tage til Bornholm, så vi kunne møde hinanden. Ja. Jeg nåede jo heldigvis også at tale med Bettina, da hun var her, og hun har jo også lavet teater for børn, og i det hele taget sådan ved, hvordan man kommunikerer på, på det alderstrin. Ja. Havde I bestemt alderstrin i tankerne, da I begyndte på arbejde? Men ja, det mener jeg faktisk lidt, at vi havde, at det skulle være en børnebog, som skulle kunne læses op på mindre børn. Ikke? Ja. Det var mit ønske i hvert fald på det tidspunkt, at det skulle være sådan en billedbog. Ikke? Ja. Som, fordi men altså derfor kan jeg være større børn sagtens læse den og få glæde af den. Og voksne for så også. Og man, som bogen starter, er det jo faktisk bare en børnebog, men så pludselig sker der noget, som ændrer. Hvorfor, du sagde, at du havde i mange år haft det ønske. Hvorfor har du gået med det ønske om, at der skulle laves en børnebog? Jeg har altid mange ønsker om at lave alt mellem himlen i jorden, men det er ikke altid bedre. Jeg ved, hvordan jeg skal få grædet det på nævner, så jeg kan komme. Men, nu, men hvorfor lige demens? Jamen, det er jo fordi, jeg har arbejdet med demens siden 1990 som frivillig. Ikke? Ja. Og så er jeg som formand for Alzheimerforeningen gennem 10 år, og så render sig mig, som nu snart er 18 år. Ja, så, her på Bornholm. Ja, her på Bornholm, ja. Og når der er nogen, når der er tale om noget med demens, jamen, så henvender pressen sig meget ofte mig, fordi jeg er nok den eneste instans rent frivilligmæssigt, som arbejder med demens. Ja. Førtiden var der også alt. Men altså Alzheimerforeningen? Alzheimerforeningen, den blev lukket i 2008. Okay. På Bornholm? Den blev lagt ind under hovedstadsregionen. Ja. På førtiden havde man havde en afdeling i hver amt, så ned der amten, og så røg Bornholm ind under hovedstadsområdet. Og så smuldrede den ligesom? Og så smuldrede den, Men hvoraf kommer dit personlige engagement i? Det var min mor. Hun startede allerede i 81 med at opføre sig mærkeligt. Og min far, jeg kan huske, han ringede til mig, at du er nødt til at komme på det her. Mor, hun opførte sig mærkeligt, og der fik hun... Hun fik aldrig en diagnose, men efterhånden, som jeg fik indsigt i, jeg vidste jo ikke noget om demens på det tidspunkt. Og da jeg kom længere ind i mit forløb, fik mere viden, så gav jeg hende min egen diagnose, der hed vaskulær demens. Det vil sige, at man får små blodpropper i hjernen, som ikke viser sig fysisk, men som nedbryder hjernen. Hun kørte sådan, lidt som et trappeform. Hun kørte en periode, så dykkede hun. Hvor Alzheimer-sygdommen, den kommer mere sådan glidende ind, stille og roligt. Ja. Uden at man har de her store hop. Så der er mange forskellige former for der demens? Der findes langt over 100 forskellige årsager til demens. Ja. Men den mest almindelige er jo Alzheimer. Og det er jo 60% af dem, der har en demens. De har en Alzheimer-sygdom. Ja. Og så kommer vaskulær demens bagefter, og så er der noget, der hedder pandelapsdemens osv. Men det skal vi ikke komme ind på. Men så nævnte du Erindringscenter Bornholm. Og kan du ikke lige kort fortælle os, hvad det er, det går ud på? Bornholm opstod her på Bornholm i 97. Altså i 96 startede en Ove Dahlheim, der har skrevet efter ordet i bogen på Nørrebro, oprettet Nørrebro til Erindringscenter. Og det fik jeg så en opringning om at sige, at der er nogen, der arbejder med de dementes hukommelse, eller mange på samme, som hun sagde i parentes. Og så ringede jeg til dem, og bare der han fortalte mig, så blev jeg solgt. Og så tog jeg over i 97 og var med og blev undervist i det. Ja, så sagde han, nu tager du til Bornholm, og så laver du den første Erindringsgruppe. Den lavede jeg så også i juli måned 97. Så en lang tid inden Erindringscenter Bornholm opstod. Men jeg havde stadigvæk en idé om, apropos for at vende tilbage, hvad jeg gerne ville. Jeg ville jo også have sådan et Erindringscenter. Det fik vi så i 2001. Hvor både alle fem kommuner og amtet støttede. Og kommunen støtter stadig vores Erindringscenter Bornholm økonomisk. Men altså, der arbejder man efter det, der hedder reminiscensmetoden, det vil sige, at man bruger konkrete ting. Og det har man også eksempler på i bogen. Ja, det vil vi også komme ind på. Hvor at man bruger reminiscensmetoden for at vække hukommelsen hos de demensramte. Og det vil sige, reminiscensmetoden, det er ikke det hele, der er væk. Der er nogle, bestemte ting. Der er nogen, der spørger mig en gang imellem, om jeg kan ændre deres hukommelse. Det kan jeg ikke, men jeg kan få dem til at huske her nu. Ja. Altså, jeg plejer at sige på den måde, hvis man spørger en dement dame, om hun kan huske vaskebræt, så ryster hun på hovedet. Men når man lægger vaskebrættet hen foran hende, så kommer billedet af vaskebrættet frem i hendes hukommelse, og så begynder hun at fortælle. Hun bruger ikke ordet vaskebræt på et tidspunkt, hvor det er væk. Ja. Og det er det samme, der sker med bedstefaren. Ja.
jeg ved ikke, om vi skal tage det nu. Jamen, det kan men vi altså, godt. Bedstemoren laver jo kaffe til ham. Har du ikke et billede? Du har originaltegningerne stående. Han vil jo ikke have kaffe. Nej. Men så tager hun kaffen og sætter hen under næsen på ham. Ja. Og så kan han dufte kaffen. Og han elsker jo kaffe. Ja. Og lige snart han kan dufte kaffen, så vil han godt have kaffe. Ja. Og det er faktisk reminiscentatoren, at man bruger konkrete ting for at få dem til at reagere. Og her har du så valgt at tegne barnebarnet med en blomst. En blomst, som, ja. For bedstefar til at, at snuse. Ja. Og det er jo også fordi den metode er indskrevet i historien, og så kan man sige, at man kan give et barn en idé til at, ligesom at selv komme med nogle erindringsobjekter. Eller var det noget, du kendte noget til? Ikke så meget. Altså min mor har arbejdet med demente på psykiatrisk hospital i Aarhus, ikke? Men ellers ikke sådan. Ja. Nej, fordi der er flere, vi skal ind i historien. Jeg har jo talt med dem, jo. hvis vi lige tager forfatteren Bettina ind i billedet også. Altså, havde hun så nogle forudsætninger for at skrive om en, der mister hukommelsen på den måde der? Bettina? Ja. Skal jeg svare? Ja, det gør du bare. Jamen nej, ikke, det havde hun egentlig ikke, men der har Jens jo så bidraget med... med tekstmaterialer, som hun har siddet og læst, ikke? Og så ligesom ud fra den her ramme og de ting, kriterier, der ligesom, eller de ting, der skulle med i historien, har hun så brugt sin egen fantasi, kan man sige. Ja. Og skabt historien på den måde. Det er fordi, hun har jo skabt en historie uden at bruge ordet demens på noget tidspunkt. Ja. Og med den første tekst, hun sendte til mig, der sagde jeg bare, hun rammer den rigtige puls. Mm. Og så har den så ændret sig hen ad vejen, men altså, jeg var ikke i tvivl om, at hun kunne skrive det, jeg gerne ville have, hvordan den skulle. Faktisk kan jeg huske, at hun fortalte til præsentationen, at allerførst, der var der en bedstemor og en bedstefar. Der var faktisk ikke barnebarnet. Nej, der var ikke barnet. Stump. som jo så har fået en utrolig vigtig funktion i hele historien. Ikke? Jamen, det synes jeg er jo vigtigt, fordi børnene spotter det jo hurtigere end bedstemoren. Ikke? Sådan er det også i virkeligheden. At børn de lægger mærke til andre ting som voksne. Altså bedstemoren, hun er jo ikke klar over. Hun tror bare, at han er ved at blive gammel, og han skulle komme til at blive det dårlige. Men altså, stumpen observerer nogle ting, hvor hun siger, at der er et eller andet galt med bedstemoren. Ja. Jeg har brugt krydsordene til også at skildre udviklingen. Ikke? At han er vanvittigt god til at huske de her blomsternavne og det, at være med til at løse kryds og tværs. Og det er så nogle af de ting, der så, der så forsvinder. Ja, de lægger puslespil, det kommer her. Det er jo meget sjovt spil, de laver jo med det der med puslespil. Fordi de ved godt, hvad det er for en blomst, når bedstemoren er den. Men de venter på, at bedstefaren skal fortælle det på latin. Mm. Ja. Og så skriver de vintergæk. Ja. Og så hun skriver, jeg venter med blyant, og så skriver med mine store bløde bogstaver, og skriver jeg vintergæk. Ja. Men på et tidspunkt, så mister han den der mulighed for at hjælpe dem. Og så lægger de det her puslespil med en hvid kanin på. Ja, det kan jeg godt lide. Og den har jo også en kanin i snevær. Ja, jeg elsker det eneste af lige fra starten af. En 1000 brikker, en hvid kanin i snevær. Ja. Mm. Ja. Var det forfatterens? Ja, det var hun. Bettina, hun er bedst. Men du tager selvfølgelig så kaninen op, fordi den kommer jo også tilbage i en anden form på et tidspunkt. Ikke? Ja, han har fortalt jo så, at her i begyndelsen af bogen, at han havde en kanin. Ja. Da han var barn, som hed Stump, og derfor hedder Stump. Ja, ja, fordi er Stump her, som her sidder nede under bordet. Det her, vi snakkede om, at bedstefar taber ord. Mm. Og Stump har sat sig for at samle dem sammen og putte dem i en æske. For at kunne huske. Ja. Ja. Så han eller hun har de minder. Mm. Og det var... Det er det, der er sjovt også med Stump. I har bevidst ikke givet Stump sådan nogle kønsspecifikke ting. Så man kan selv bestemme, om det er en dreng eller en pige. Ja, okay. Og de er for sig også ligegyldigt. Det er mere, når man siger han eller hun. Ikke? Ja. Men det var meget vigtigt, at vi kom ind på det, at det var hende, der skulle fortælle historien. Ja. Fordi det er jo hende, det er faktisk hende, der er hovedpersonen i bogen, kan man sige. Fordi det er hende, der observerer, og det er hende, der... Ja. Gør nogle ting omkring det, ikke? Jo, det er også den måde, man får et barn til at relatere sig til bogen, eller kunne forstå bogen. Og
Men sådan er det jo, når man laver sådan nogle bøger, ikke? Så man starter et sted, og altså, ja, den har jo forandret sig vildt meget, ja, også i skitserne og alt sådan noget, ikke? Altså, hvor man kan komme vidt omkring i begyndelsen, og så strammer man mere og mere op. Der er sendt mange mail frem tilbage. Men det er jo så også fordi, så du har været involveret, og klart, du skal lave illustrationerne, Bettina skrive teksten, og hvad med forlaget? Har de også været ind over og ja, den? Altså de har faktisk været ind over på den måde, fordi der sendte vi det første udkast med nogle tegninger og den første tekst, og det var faktisk dem, der sagde sådan, der mangler et barn. Altså hvis de skulle ligesom gå videre med det og skulle kunne sælge den i det, den ramme, som de nu arbejder indenfor, så skulle det ses med barnets øjne, ikke? Og det var jo godt, kan man sige, fordi det blev en meget, meget bedre tekst. Ja. Det er et forlag, der hedder Jensen og Dalgaard, som du har arbejdet med dem. Ja, jeg har lavet flere bøger for dem. Ja. Fantastisk lille tomands forlag, der ligger i København med to meget idealistiske redaktører. Ja, fordi jeg forestiller mig, at det måske ikke er det nemmeste sag i verden at gå ud og sige, vi vil gerne, den er godt nok, skal nok blive smuk og alt det der, men alligevel sådan en børnebog om demens er måske ikke det, der sådan... Jeg tror faktisk, jeg ved, at de havde gået og let efter nogen til at skrive en børnebog om demens. Ja. Og husker jeg den mail, jeg fik fra. Og så kom der pludselig to dumpen ind gennem døren, som de kendte i forvejen. Ja. Og så var det bare fint. Ikke? Og hvordan finansierer man sådan noget? Altså, det er jo ikke helt billigt. Altså, der kan jeg sige, for mit vedkommende kan jeg jo gå ind i de her projekter, fordi jeg har været heldig at få arbejdslegat for Kunstfonden, så jeg har kunnet ligesom bruge al den tid, jeg har skulle på det. Hvad går sådan et arbejdslegat ud på? Jamen det er, altså nu jeg fik det 3 år her, for nu er jeg i gang med mit sidste år, eller det er slut nu, ikke? Men simpelthen til, at man kan udvikle sig kunstnerisk og kaste ud i nogle, du har lavet nogle flere bøger jo også i det her år, som har været lidt mere grænseoverskridende, kan man sige, lige den her. Så ja, du siger, at du har været heldig, men det er jo selvfølgelig også, fordi der er nogen, der så har anerkendt noget af det, du har lavet. Mm. Men altså, vi Rennesen og Bornholm gik jo også ind økonomisk og støttede dem. Ja. Og det var jo fra den arv, vi modtog for nogle år siden. Blandt andet det, som vi holder fester for ude på plejehjemmet. Vi betaler jo musikken ude på plejehjemmet, når de holder fester. Og du siger sådan, men hvis det er jo ikke alle, der måske ved, hvad er det for nogle fester, I holder? Jamen det er ved, at efter vi fik arven udbetalt august 2016, da vi den udbetalt. Og allerede 2017 gik vi i gang og skrev til et plejehjem på Bornholm, de kunne holde en fest på plejehjem, og så betalte vi med det med os for at komme og spille. Og der har de så gjort i 2017. De har gjort det i 2018, og nu har jeg lige skrevet den igen, så nu kan jeg godt gå gammel af fester, for vi betaler stadigvæk musikken for ham. Og det er det, vi skal bruge de penge til, fordi vi har ikke fået dikteret, at vi skulle bruge dem til aktiviteter, men jeg har sagt til de arvinger, som jeg har talt med, at de her penge skal bruges til at lave aktiviteter for de ældre og de demensramte på Bornholm. Og det må man så sige, vi har gjort. Vi har lavet 2 store fester i Kølimorgen, hvor jeg har betalt det hele. Ja. Plus at jeg har fået kontakt til en bunke hjemmeboende demensramte og deres familier, som jeg laver ture for hver år. Og har jeg også gjort både 17 og 18. Ikke? Så på den måde er det naturligt for mig at sige, at nogle af de penge, vi har fået, lad os bruge dem til at lave den bog, som jeg har ønsket mig. Og bestyrelsen sagde, jamen selvfølgelig, bare gå i gang. Ja. Hvorfor er det så vigtigt med det der med fest og musik? Det er den bedste medicin, der findes. Ja. Får det dem også til at jamen, huske kan jo, nogle de ting? Kan, altså, de kan jo huske, de melodier, som er med de mange spiller. Ja. Og de kan synge med på dem, de kan huske teksten osv. Og de har ikke glemt at danse, skal jeg hilse at sige. Nej. Og personalet rundt omkring på plejehjemmene er dybt engageret. De synes, det er så fantastisk at få lov til at være med og lave sådan en fest. Ja. Og få lov til at svinge sig et par timer. Og hvordan er det kommet til udtryk i bogen her? Ikke nu. Jo da. Jo. Det var et retorisk spørgsmål. Har du originalen, eller skal jeg finde den her? Er det brylluppet, eller festen? Altså det er jo efter, der, hvor vi er i historien, hvor det er gået op for bedstemor. Ja. Så bedstefaren han ender jo med at gå hjemmefra midt om natten. Og det opdager Stump. Og henter bedstemor, og så går de sammen ud igennem snelandskabet og leder efter ham.
Og der er det der, hvor bedstemoren indser, at der er noget galt. Ikke? Hun kan se ordene ligge. Det er først nu, at hun ligesom ser ordene. Og de finder ham. Der står sne og sko og der er vintergækken vinter her. Vintergæk og vandre og kold. Ja. Hvad hedder det? Og der ender de med at finde ham ude i snevejret. Jeg skal simpelthen ikke finde den. Ellers har jeg hvor den han er helt. Har jeg den her? Ja. Og han er faktisk gået ud i sneen uden overtøj eller noget som helst på og for at lede efter sin kanin. Ja. Og det er jo fordi, han forbinder kaninen i snevejret i puslespillet med sin egen kanin, og nu sneer det, og så har han bare vandret afsted efter den. Og de får så bedstefaren hjem og pakker ham ind, og han får noget varm kaffe. Og så er jeg så sprunget lidt i tiden på næste billede. Ja, vi tager lige, inden vi har fået ham hjem til kaffe, så de fylder jo rigtig dejligt meget, de her blomster i dine illustrationer også, og det har fået sådan en helt særlig farveholdning. Men der, hvor Stump har opdaget, at bedstefar ikke er der, der opdager de også en kold træk, og pludselig er alle blomsterne hænger og er visne. Ja. Og det er så der, at bedstemor siger, jamen. Og det, hun har slet ikke opdaget det. Altså, det er ligesom, tænker jeg ikke har lagt mærke til det noget før. Det er faktisk meget venlige, dem der er tæt på dem, de opdager dem. Ja. Men jeg kan så sige, at den forbindelse er bedst fra, han er godt klar over noget galt. Han kan godt mærke, at der sker noget med ham, som man ikke kan styre. Mm. Og det er jo de usagn, jeg har fra dem, jeg har talt med, der siger, jamen, der sker et land, og vi kan ikke styre det. Nej. Og derfor, vi kan ikke gøre noget ved det. Mm. Men efter han så er kommet hjem og har fået kaffe. Det var det billede, vi så før også med, hvor er han snuser til en af de blomster, der stadig er i live. Der er vi så bare sprunget lidt frem i tiden, kan man sige, fordi det er blevet forår, og hun er begyndt at genskabe hans blomster have der. Selvom hun ikke kan de latinske navne, så kan hun godt passe blomsterne. Og det er jo ligesom også for at vise, at hun nu er det hende, der drager omsorg mod ham. Ikke? Jo, jeg synes, der er så mange symboler i bogen, som man. Ja, det kan godt være, at man skal have lidt viden omkring det, men altså, den rammer plet hele tiden med, og hvad der sker, og hvorfor, og hvordan det var ledet. Ja. Det er derfor, den er så smuk den på, ikke? Jo. Den er så godt bygget op på mange måder, og tekstmæssigt, så man næsten, som jeg plejer at sige, også vel bare armene ned, ikke? Men de jo stumt kommer som et forslag. Ja, og det er selvfølgelig renæssance på tonen, man bruger. Ja. Men og siger, lad os holde en fest for bedstefar, siger jeg en dag til bedstemor. Hvilken slags fest, spørger hun. Sådan et fest, siger jeg og peger på bryllupsbilledet. Bare os tre, spørger bedstemor. Os tre er en overraskelse, svarer jeg. En overraskelse, smiler hun. Bare en lille en, siger jeg og blinker til hende. Og der ser vi her, hvor de har bryllupsbilledet stående, og det er så det der reminiscens også, at det kan bedstefar godt huske. Mm. Og så er det, de holder fest. Og han går også huske at synge med på, på melodierne, når de holder festen. Ikke? Det er meget godt klaret. Så du har jo ret i, at det er jo faktisk det, der sker på plads, når de holder fest. Ja, for det tænkte jeg nemlig på, da jeg læste bogen. Nej. Det tænkte jeg på, fordi det er jo ikke så lang tid siden, at I holdt den fest. Det er godt, at vi har dig til at spore os ind på de rigtige. Og da de så alle tre. Ja. Sådan sammen i en stor omfavnelse her, ikke? Ja. Det er så sødt. Også endnu et fantastisk og sødt billede. Ja. Der er jo nogle af de andre bøger, du har illustreret, der er jo også nogle, der illustrerer det jo også nogle gange sådan gruen i også omkring nogle sygdomme og psykiske sygdomme og sådan noget, men her er det sådan faktisk så lidt let og kærligt, det meste. Altså selvfølgelig det er det forfærdeligt, han er væk i sneen, ikke? Ja. Jo, ja. Men at det var ikke, har ikke været intentionen at skulle lave en meget dramatisk, voldsom bog. Og der var jo en, der skrev til mig her, som efterlyste en bog, der viste de der meget negative følelser og sådan noget. Men det er jo ikke da vi ville placere den her bog, vel? Fordi den skulle være til at gå til på en eller anden måde. Ikke? Altså en, som synes, at den her bog, den var lidt for den var lidt for pæn. Ja, okay. Altså. Den var for sød. Jeg ved ikke, om du har set den. Nej, det har jeg ikke, men jeg kunne godt forestille mig nogen, der har reageret sig. Men
men så men da hun må jeg sige, at de har ikke forstået bogen. Hun efterlyste et mere moderne bedsteforældrepar, kan man sige. Ikke? Og, der, og netop at illustrere de der mere voldsomme følelser. Og der har vi jo bare valgt at ligesom være nede i et mere poetisk univers. Ikke? Altså, der er jo kun en side, hvor han kommer med vinglasen, og han vælter dem på gulvet i stedet for korpen. Og så siger hun, det er helt tosset. Ikke? Det er tosset, ikke? Jo, han blev jo også vred til sidst. Hun blev vred på ham, ikke? Jo. Og de følelser har man diskuteret inden for demensområdet. Alt den tid, jeg var med, så kan man tillade sig at skille en demensramte ud? Ja. Selvfølgelig kan man det. Jeg har altid sammen prøvet at være overfor den demensramte på en naturlig måde. Og de der forbudte følelser, dem skal man altså ikke lade sidde overhøre, fordi det er altså godt at få luft en gang imellem. Jo, fordi det er jo selvfølgelig, de er jo sådan et par, der har levet sammen hele livet, og hun skal jo også, altså hun mister jo også en del af sin mand, ikke? Mm. Men, jeg forestiller mig også, i og med, at de er den alder, de er, så hun er jo også fra en generation, hvor man ikke bare skiller ud. Ja. Og altså hun vrisser lidt, ikke? Mm. Men hun bliver jo ikke sådan. Nej. Altså sådan. Men hun bliver sådan irriteret. Hun vender det ind af, ikke? Ja. Og går sin vej og går i seng. Ja. Hun går ikke hen og rusker sin mand. Men der har du jo så der ser vi jo konflikten her i din illustration, ikke? At Stum. Og hun vender ryggen til. Og Stum, som for tiden går rundt med bedstefars hat. Både fordi han glemmer den, og måske også som symbol på hukommelsen. Og som er sådan en lille spejlbillede af, har jeg også, det opdaget først anden omgang. Han har også en lille, eller hun, han har en lille hæklet vest på, ligesom morfar. Så de sådan spejler også lidt hinanden, ikke? Og spejler, og han og sidder og ser så kærlig, mens nu er det altså lige blevet lidt for meget for bedstemor, ikke? Mm. Så, fordi det er sådan noget, hvad er det historien? Det er sådan noget med, at nu kan bedstefar ikke finde ud af at finde kopper, og så tager han de fine glas, og så smadrer bedstemor et glas, ikke? Der er sådan, og så kan den lille finde ud af at komme med, sat og roligt at komme med plads. Ja. Så man vender lidt op og ned på børn. Ja, der har været mange historier gennem tiden, kan jeg fortælle dig, omkring sådan en situation, og de opstår. Der er ikke noget at gøre ved det. Så det er også en ting, man skal tage med i, når man har med demensrende, så sker der de ting. Ja. Og der, og som jeg sagde på et tidspunkt også, jeg tror aldrig, selv der, tror jeg faktisk, at bedstefaren er klar over, at den er det galt med mig. Ja. Mm. Men samtidig så har jeg også oplevet, at demensrende, det er meget god, det kompenserer for de problemer. Jeg kan da huske, på et tidspunkt, jeg sagde til min mor, har jeg jo sagt ikke. Nå ja, det er også rigtigt, så hun også gik videre, ikke? Ja. Og det var for at ligesom dække over og sige, nå ja, der har jeg altså glemt. Så, men vi er faktisk ved at løbe tør for tid, så vi skal lige høre, har I nogen sådan planer for, hvor bogen skal hen nu? Altså, overalt. Den skal overalt, ja. Og man kan jo, den står her lige ved siden af mig, altså, men den er i boghandleren her. Det ved jeg faktisk ikke rigtigt, om de er, men altså videre, der er i hvert fald, der er skilten, der har blevet gjort opmærksom på den her på Bornholm, at den eksisterer. Altså, jeg har den stående også. Jeg har jo sendt mail ud til alle børnehaver og skoler og så videre, og bibliotek og foren, og så videre. Så videre, at så jeg tror, altså mit, jeg vil ikke engang sige det ønske, jeg er sikker på, at den bog vil gøre en forskel. Ja. Fordi for familier, der har en demensramt familie, som det er dejligt at skal høre, forklare at, det for børnene. At I har opnået, hvad I gerne vil, som sagt. Tillykke med den. Og nu. Tak skal begge to i hvert fald. Og tak fordi I var med her. Og jeg vil også sige tak til jer seere, fordi I er med. Og det kan også være, at nogle af jer kender en dement person og kender de problemer i familien, og der kan vi kun anbefale, at man kan få glæde af den her bog. Så tak for den her gang. Husk, I kan se programmerne igen på YouTube, og vi vender selvfølgelig tilbage igen med andre bøger senere. Tak for nu.